Moderne dages ungdom er fyldt med flank og fjas. Det burde være moderne nu og være gammel. Jeg er en af bakkens sangerinder, de fromme kvinder, som nu forsvinder. Ah, nu er der mange, mange biler fra Rakkens Hvile og Peter Lind. Jeg er en fremmed fugl, en lille kolibri, inde her i Tivoli. Jeg drømmer mig tilbage til den gamle pavillon, til tribunen, hvor vi sad. Vi sang de gamle viser, der var færing, pardon, vinde ved til folk, de græd. Så regnede det med hjælp på terrassen, dem sang vi ned i strømperne sifon. For jeg skal sige dem her, midt på bakken er jeg født af morgen, en dag i morgen, sagde jeg godmorgen. Aldrig, aldrig, aldrig vil jeg glemme min moders stemme, når hun sagde øl. Far hun temme dyr, han var en fin dressør, han var loppedirektør. De sprang de kære, loppe-akrobater, de var ualmindelig fjong, dem leverede vi selv. Ved tiden var de alle børn i truppen, for mor hun fødte to i hver sæson. Skønt hun var dæmen uden under kroppen, i den gamle pavillon. Udenfor på gange tærster, der sidder masser af bourgeoiser. Alle disse overklasse mokker, der fejrer klokker med deres te. Når de sidder der på ræd på deres popo, for at lade sig overbeglo, så sender jeg en tanke til den gamle pavillon, hvor vi også sad på ræd. For vis dem bakkens mand for vores Paris og Bavpavon, og jeg ved sgu ikke hvad. De andre flere mand, de fine herrer, vi skyder med jord og så beton. Men facit, det er sgu ens på gamle terror, og i den gamle pavillon. Hvem er I? Jamen, vi kalder os syngepigerne. Og syngepigerne opstod i 2016 i forbindelse med en revy, vi havde i vores loge. Syngepigerne kommer fra Otfellolosen her i Kolding. Søsterlosen 89, Rebecca, for at være helt præcis. Og i 2016 blev vi enige om, at vi ville lave en revy. Og der var selvfølgelig mange forskellige numre. Der var jo sketches, og der var syngenummer, og blandt andet bakkesangerinderne. Og den revy blev en kæmpe succes, så overdriver jeg ikke. Vi er optrådte for fulde huse, og efterfølgende har vi fået en masse bestillinger på at optræde med vores viser fra bakken, kan man godt sige, eller bakkens hvile. Og dem vi synger for, jamen det har typisk været andre loser, det har været runde fødselsdage, det har været plejehjem. Mm-hmm. Det har været generalforsamling i nogle foreninger. Det har været guldbryllup. Kan vi komme i tanke om noget? Nej, jeg tror sådan, vi er derved. Ja. Moderne dag.
ungdom er fyldt med flank og fjas. Det burde være moderne nu og være gammeldags. Se nu de stange piger, der nu omstander for. Det brødler man glemte man på 20 år. Det fik vi ikke i 90'erne. Vi måtte tage med tusalemserne. Skilles igen. Nej tak, man var et lydiger, for nu ved man klar, hvem der er gift med hvem og hvorfor. Sådan var det ikke i 90'erne. Vi vidste, hvis der var vemsernes. Men en enkelt gang skete det, vi sprang på tavaller. Moderne tider sprogbrug, synes jeg er alt for stærk. De nævner ord, som vi kun kender fra et plankeværk. Nu prøver selve skolen et helt til ukendt felt. De sakke spørgske undervise seksuelt. Det blev vi ikke i 90'erne. Vi måtte have dem på fornemserne. Men er det gjort, så mange fremskridt, ja det gør der. Pigerne i dag går rundt i bukser uden skørter. Det gjorde vi ikke i 90'erne. Man måtte ikke se hvem pølserne. Men hvad hylder hun? Var skam pigen fuld? Altså var der bundt i. Der er en tragisk forskel på dengang og på nu. Og det er ikke noget, jeg siger, fordi jeg er jaloux. Nu sidder unge piger og ryger lang cigar. Og ikke nok med det, de går på kaffebar. Det gjorde vi ikke i 90'erne. Vi gik hos Vivel og hos Nimserne. Vi fik de ned og spiste alle 8 retter. Det gav figur. I dag er pigerne strygebrætter. Det var vi ikke i 90'erne. Der var sgu noget på gesimserne. Mens korsettet sprang, dansede vi kan-kan på tag. Jamen, vi er jo søstre. Begge to i søsterlogen 89, Rebecca. I Otfellerlogerne her i Kolding. Ja, og i logeregi benævner vi jo hinanden søstre. Så vi er alle sammen søstre. Det er vi alle fem, eller alle seks. Vi skal jo lige have pianisten med. Ja, og det giver jo det unikke fællesskab. Og at vi har kendt hinanden i rigtig mange år. Og derfor så har vi det rigtig sjovt, når vi er ude. Og når vi også, når vi er derhjemme og øve. Og det gode ved det her er så også, at vi tager selvfølgelig et honorar. Et meget rimeligt honorar, synes vi selv, når vi tager ud. Og det honorar, det går ubeskåret til humanitære formål her i vores kommune primært. Jamen det kan være folkekøkkenet, det kan være... Hospitalsklovene. Ja, hospitalsklovene. Tuba. Hospice. Og så her på det seneste er det Ukraine. SOS-byerne i Ukraine. Ja, vi tager altid et glas vin, inden vi begynder at synge. Det er vores ritual. Ja. Og, og så møder vi altid en time før, vi skal optræde. For så har vi tid til at nyde det her glas vin, og vi har tid til at varme op, og vi har tid til at komme i stemning. Og så, når vi så skal på, så er vi klar. Vi prøver at fortælle om jeres to pianister der med, at de kan overlappe hinanden, og den ene, hvor gammel var det, hun var? Hun er 86, er det ikke rigtigt? Ja. 87 nu i år. Hvad hedder hun? Hun hedder Lisa. Og de overlapper hinanden? Ja, den ene hedder Lis, og den anden hedder Lisa. Og de overlapper hinanden. Vores hovedpianist er Lis. Ja. Og når hun ikke kan, så er det Lisa. Og når vi skal øve, så er det
typisk hjemme ved Lise, og hvis Lise ikke kan, så er det hjemme ved Lisa. Vi skal altid øve, inden vi tager ud og synger. De har nemlig et flygel, og det har vi andre ikke. Det er jo det. Jamen, vi synger jo meget i vores loge. Ja, i det selskabelige synger vi altid en 2-3 sange. Og nogle af os synger også i kor. Faktisk de fleste af os. Hvem koordinerer det her med, hvordan I skal stå og danse? Er det noget, I finder ud af sammen? Sådan? Ja. Og det er meget Ingrid, fordi Ingrid, hun er jo tidligere gymnast, så hun har det der med, at når vi nu skal gå ind, eller vi skal vende, så skal vi altid vende venstre om. Ja. Det er meget vigtigt. Start med venstre, når vi går ind og ud for de forskellige arrangementer, vi har. Jeg synes, det ser godt ud, at vi går på en ordentlig måde. Har I nogen været generet over det, man skulle stille op og synge? Eller altså, hjælper det i fælles? Altså, I kender hinanden så godt? Jeg har aldrig været generet over det. Ikke det i vores alder? Nej. Det er, vi har det sjovt med det, og tænker slet ikke over det. Altså. Men det er selvfølgelig altid spændende, når vi kommer ud, fordi vi kender ikke det sted. Ofte kender vi ikke det sted, hvordan vi skal stå i forhold til, at der er fly eller et klaver. Og så det er selvfølgelig spændende lige det øjeblik, vi går ind og finder ud af, hvilken retning står vi i dag. Og det, der også betyder rigtig meget, det er, at når man kommer ind, så mærker man stemningen med det samme. Altså publikums stemning mærker man lynhurtigt. Og hvis der er en rigtig festlig stemning, og man kan se på folk, at de glæder sig virkelig til at blive underholdt, jamen det kommer så tilbage til os, og så giver vi den ekstra tand. Ja. Så det er sådan et samspil med publikum. Ja, potpourri, det har vi også med i vores repertoire. Det kommer helt an på, det er sådan situationsbestemt faktisk. Ja, og også igen, hvordan stemningen er. Er det nogen, der gerne vil synge, eller er de ikke så interesseret i at synge? Er de interesseret i at synge, så tager vi potpourriet med. Ja. Og potpourriet består jo af 6-7 forskellige sange, som alle folk kan synge med på. Ja. Og det giver en fantastisk stemning, altså. Det gør det. Lissi. Det er hende i den hvide kjole. Hun er en meget kreativ pige. Og det er Lissi, der har syet vores kjoler. Og kreeret vores skoler. Og det er jo helt fantastisk. Ja. Og vi har jo været især, altså, det der er dejligt, synes jeg, det er jo, at de er så forskellige. Og at vi ligesom selv også har været med til at vælge, hvad for noget stof og farver. Der passer til en. Så derfor så har vi det også rart i de kjoler, vi har på. Hattene er også Lissi, der har kreeret dem. Jeg har bestilt dem ude i Kina, og så har hun lavet dem. Hvis der sidder nogen derude og tænker, hov, vi skal have fat i jer, det skal vi opleve det her. Hvordan kan de få fat i jer? Jamen, de kan kontakte mig. Og jeg hedder Gudrun Dam. Og jeg har mailadresse. gudrun.dam@gmail.com. Og så har jeg telefonnummer, det hedder 20 72 53 63. Og det er fordi Gudrun, hun er vores manager, så det er hende, der koordinerer, hvornår vi skal ud og spille eller synge, undskyld, og skrive til os, når hun får nogle henvendelser ind, om vi kan den og den dato, og så finder vi også ud af, hvornår vi så kan øve inden. Så det er typisk Gudrun, der koordinerer det for os, og det er jo dejligt for vi andre. Og det næste arrangement, vi har, det er faktisk en 70-års fødselsdag. Det er på Skanderborghus. Hvor langt er I villige til at rejse? Altså, hvis nu folk ser det program langvejs fra? Ja, hvis vi får kørselspenge, så tager vi til København. Nej, i coronatiden har vi selvfølgelig ikke kunne komme ud. Det er 2 år. Men vi har nok været ude... Jeg vil mene sådan 5-6 gange om året, ikke? Jo, 20 gange i alt, tror jeg. Cirka 20 gange. At vi har et fantastisk godt venskab og sammenhold, og kender hinanden rigtig godt, og får jo ud over det
de oplevelser her, også nogle gode snakke sammen og sådan noget, når vi er sammen. Og så er vi jo sammen på andre tidspunkter også, så derfor så er det unikt. Det er et unikt fællesskab og et unikt venskab at være i. Og vi er jo oppe i årene. Der er jo faktisk kun 3, der er under 70. Kan man søge optagelse? Nej, det kan man ikke. Fordi vi er jo opstået i forhold til vores loge. Og hvad nu det hedder, så derfor så kan man ikke søge optagelse i det. Det kan man ikke. Det svarer vel til at søge optagelse i et langt venskab? Ja, yeah, det gør det. Søge optagelse i en band. Altså, vi er jo fasttømret, og vi er opstået i, som Ingrid siger, vi er opstået i logeregi. Og så vi er den gruppe, vi er. Moderne dages ungdom er fyldt med flank og fjas. Det burde være moderne nu og være gammeldags. Se nu de stange piger, der nu omstander for. Det brøller man kæmpe mand på 20 år. Det fik vi ikke i 90'erne. Vi måtte tage med Jerusalemserne. Skilles igen. Nej tak, man var et lydigere, for nu ved man klar, hvem der er gift med hvem og hvorfor. Sådan var det ikke i 90'erne. Vi vidste, hvis der var hvem sådannes. Men en enkelt gang skete. Jeg føler, at jeg har sunget altid, men jeg har sunget siden min datter blev konfirmeret. Da var 15, nu er hun 28. Det må være 13 år. Ja, 13 år. Ja. Hvordan fandt du på, at du skulle synge? Jamen, det var faktisk, fordi vores datter skulle konfirmeres, og så havde de sådan et gospel-workshop, hvor forældrene blev inddraget, og så skulle vi synge gospel. Jeg har sunget også tidligere, og så tænkte jeg, yes, det er da det, jeg skal. Nu er børnene voksne, og nu kan jeg bare gør, hvad jeg vil. Og så startede jeg, og så har jeg elsket det lige siden. Ja, det er skønt. Nobody.
Hvad er gospel for dig? Ja, det vil jeg gerne. Jeg har sunget gospel nu i 4,5 år efterhånden, er du blevet til. Og det fangede mig lige fra første sekund. Indtil da havde jeg som selv sunget lidt derhjemme og sådan noget. Generet min familie med det. Men nu kom jeg herover og er en del af det, og har i den grad bidt mig på, og nyder det hver eneste gang. Der er så meget livskraft og så meget kærlighed i det her musik, at det kan man slet ikke stoppe med, når man så kommer i gang. Hvad er det for dig? Jamen gospel for mig har også noget at gøre med, som Bjarne siger, med en livsglæde. Jeg synes, det her er, og vi, de fleste af os, der er her, har jo et job og en hverdag, og så kommer man ligesom herhen om torsdagen, og så er det bare noget helt andet. Man bruger nogle helt andre sider af sig selv, og der kommer sådan en, altså tankerne forsvinder og så videre, fordi man er opmærksom på musikken, og man er inde i den, i rytmerne og alt, hvad der er her. Så det er i hvert fald den sådan musikalske del af det. Så synes jeg også, jeg lærer rigtig meget. Vi er jo nok mange, der går sådan og synger lidt derhjemme, ikke? Og så kom herhen, og jeg har været med i den 3-4 år efterhånden, og synes, jeg har lært utrolig meget. Musikalsk, så det har også været dejligt. Mm. Ja. Hvad er gospel for dig? Jamen, gospel er mange ting, men det her kor Lusanke, det er sådan mit kor, synes jeg, blandt andet sammen med en masse andre. Jeg har været med i 23 år og er i gang med dirigent nummer 3 og lige om lidt nummer 4. Og gospel for mig har jo fulgt med min udvikling, kan man sige. Det er noget med livsglæde, det er noget med sammenhold, det er også noget med tro. Fordi det, vi synger, handler jo om kristendom, og for mig har det en særlig betydning. Og det har det haft, både når mit liv har været rigtig godt, men også i perioder, hvor der har været lidt modvind på cykelstierne. Så har der været et enormt godt sammenhold her. Jeg har været en del af bestyrelsen de første 12-13 år, tror jeg var med også. Så på den måde står det mig nært. Så har det været rejser, det har været ture. Og så er det teknik og sang og glæde, så man kan komme træt fra job og gå hjem sådan helt overstadig. Jeg har svært ved lige at finde ro. Ja. When I am down, no, my soul so weary. When trouble comes,
Vil du prøve at fortælle lidt om, hvorfor er ikke så mange mænd, der går til gospel, tænker du? Jeg tror simpelthen, de er bange for at synge. Og det er jo egentlig pjat, fordi mange mænd kan jo faktisk godt synge. Det fandt jeg jo selv ud af. Altså, jeg var altid ved, at jeg godt kunne synge en lille smule, men der var sådan nogle andre, der synes jeg kunne synge en hel masse. Så derfor startede jeg også til gospel. Hvor længe er det siden, du startede? Det er 3 år siden, jeg startede her i går. Eller godt 3 år siden. Er ikke noget, du startede sammen med et familiemedlem? Min svigermor startede inden mig i år, og hun synger stadigvæk med. Hun er her også, og vi mødes her hver torsdag. Hvordan har du den mave, når du tager hjem op fra? Jeg har det fint. Det er et knivmål, jeg falder i søvn, når man kommer hjem. Fordi man er sådan helt høj op at køre. Især sådan en aften, som i aften, hvor vi synger en hel masse forskellige sange. De aften, hvor vi tærper, der er det lidt sværere. Eller lidt nemmere, fordi det bliver sådan lidt hurtigt lidt øve, når vi skal tærpe de samme sange. Kun du har sunget 2 eller 3 sange i løbet af den aften. Men når sådan en aften var i aften, hvor vi bare synger igennem alle sammen, det er super fedt. Så det tager lang tid, med falder troen på hjem. Synger du derhjemme også? Nej, ikke ret meget. Jeg kan synge en enkelt gang, hvis der er godt musik på YouTube eller noget, men ellers ikke. Har du en favoritsang inden for det her gospel? Jeg har mange. Jeg har ikke en decideret favoritsang. Nej, jeg har ikke. Hvor mange mænd er I koret? Jamen lige nu er vi jo kun også 4. Kim og Christian og 5, undskyld. Kim og Christian og Henry og mig og Bjarne. Hvad vil du sige til de mænd, der sidder ude og tænker, ej, det tør jeg ikke? Bare kom. Vi skal nok lære noget at synge. Gospel, alle kan synge gospel. Det er jo det, jeg våger påstå. Fordi det er jo ikke et spørgsmål om, som Lydia hun siger nogle gange, det behøver ikke lyde, som om man kan teksten, bare man synger med. Så derfor kan vi alle sammen synge gospel. Jeg kunne se, at I stod derinde havde det sjovt, og der var sådan lidt bevægelse. Der skal... Det er også noget, jeg har lært, og fordi til at starte med stod jeg også stille i koret, men det lærer man også at svinge med, og man får en anden rytme i kroppen, og man synger på en helt anden måde, når der er liv i kroppen, og så har vi det hyggeligt skæg, altså. Vi nyder det. There is no life, no life without hunger. Each restless heart. Hvordan havde du første gang, du sådan selv skulle op og synge og bare give den gas? Altså, i den allerførste gang, der havde jeg virkelig hjertebanken. Også selvom jeg kun stod i koret. Og jeg bare tænkte, jamen, kan jeg nu teksten, og kan jeg nu? Men vi er så mange, og kan man ikke teksten, så synger man vandmelon. Og så går det alligevel. Men jeg vil sige, den første gang, jeg skulle være solist, der vil jeg sige, der rystede hænderne. Men det vender man sig også til. Man er altid nervøs, og man er altid en klump i maven. Men når man kommer i gang, så er musik og sang, det giver jo simpelthen så meget. Og gospel er jo livsbekræftende, man bliver glad i låget. Altså, det er jo, man behøver ikke være religiøs for at synge gospel, fordi man bliver bare glad af det. Så man må gerne være religiøs, men man behøver det ikke. Man skal bare nyde det og blive glad i låget. Ja. Altså, jeg mener, det er godt, du siger det, fordi at jeg tænkte selv en gang, hvor jeg så en gospel, tænkte, altså, fordi nu er jeg ikke religiøs, det er lidt mig der. Men at man får sagt det her med, at det er vigtigt, at,
Er det for alle? Jo, det er det. Det er det. Jeg tænkte også til at starte med, skal man så gå i kirke hver søndag og befade over? Det skal man ikke. Og, altså, man må komme her uanset hvad man tror på, og det er ikke det, der er det væsentligste. Selvfølgelig er det jo, det er jo primært amerikanske gospelsange, men det er jo til, hvad herre vi synger. Det er der mange, der glemmer, og det gør jo ikke noget. Altså. Men man må komme, selvom man ikke er troende, fordi det handler bare om at synge og være glad. Og det kan gospel. Ja. Hvordan var det for dig, første gang du sådan til, nu skal jeg stå i et kor og slippe stemmen? Ja, der er jo sådan noget med at slippe stemmen over for andre mennesker og give dem gas. Ja, ja, det kan jeg godt huske. Og gøre det, det troede jeg faktisk var svært. Jeg tænkte, det er alligevel forskel på at stå i en køkken, der så står derinde sammen med mange andre. Men når man er sammen på den måde, som man dels bliver modtaget på i koret her, du sang i koret, og oplever det fællesskab, der er, så havde jeg virkelig ingen nervøsitet til min overraskelse. Fordi det troede jeg, at vi få. Bare det at åbne munden og stå og synge, det er sådan et temmelig. Man står lidt frem nu. Men nej. Slet ikke. Altså, man føler sig værdsat fra starten, og nyder sådan set bare rejsen med koret. Og jeg kan kun bifalde det, der bliver sagt her fra Pia. Altså. Det er fuldstændig rigtigt. Men, det kan så mange ting. Musik kan så mange ting, og det her kor kan rigtig mange ting i den retning. Jeg synes, der er så meget godt i det. Man bliver så glad. Hvad med dig, første gang du skulle stå der, og det der første gang, hvor man står i kor og skal slippe stemmen? Jamen jeg synes det var sådan lidt intimiderende. Jeg vil ikke sige, at jeg var nervøs, men for mig der kom nervøsiteten nok første gang, vi skulle til have koncert. Det var en julekoncert, vi skulle have, og der var jeg nervøs, og der tænkte jeg bare, ej, hvad har du rådet derude i her? Og så var der jo den der støtte, som de andre også, som du blandt andet også fortæller om. Altså lige en, der siger, at det skal nok gå. Det her, det bliver en rigtig god koncert. Ikke? Og den der ånd, der er med, at man siger pænt goddag til hinanden, og man hører til hinanden, og man støtter hinanden, den er meget tydelig i det kor her. Og det er jo sådan noget, der hjælper en, når man er ny. Vi kommer jo alle sammen og har nogle cirkler, ikke? Og man har brug for, når man kommer i en ny cirkel, som for eksempel som et kor er, og høre, hvad er kulturen i det her kor, ikke? Og det er der nogen, der skal vise en, og det er dem, der har været der et stykke tid, og det fungerer rigtig godt her. Så det var nok sådan, jeg oplevede det, at den der nervøsitet, den var der, men den kunne også bruges til så at give den gas, fordi at der var den der støtte, der skulle være til en, der var ny i faget, kan man sige, ikke? Så sådan var det for mig. Hvad med dig? Jeg kan dårligt huske den første gang, men jeg var helt sikkert nervøs. Men jeg har kunnet huske, når vi har skiftet dirigent, hvordan det har været, for det er faktisk lidt ligesom at starte forfra. Og skulle synge for første gang, for så er der en ny, der lytter på ens stemme, og ser, om man er rigtig placeret og sådan. Og det er et spændende projekt.
Og de dirigenter, vi har haft, de har bidraget med noget forskelligt. Den første, jeg var med til, han lærte mig at klappe i takt. Og nummer to var sådan et livstykke, der dansede på bænkene osv. Og Lydia har lært mig rigtig meget teknik. Og også det der med, syng dog, ikke også? Og for, laver vi noget forkert, så får vi det jo rettet. Hvis ikke vi står fedt med det, så kan vi jo høre, om det er forkert. Ja, så det synes jeg. Og så er der netop det der med koncerterne. Der er vi altid spændte, synes jeg. Jeg ved ikke, om vi er nervøse, men vi er spændte. Og så bagefter, så er det fantastisk at dele med andre, hvad der gik godt, og hvor vi grinede lidt, fordi vi lavede nogle små fejl, ikke? For det gør vi jo. Vi er jo et amatørkor, på godt og på ondt. Gospel er jo mange ting. Mange tror, at gospelsang det er kun sange om Gud og Jesus, og vi står i kirkerum også og synger, og at det er meget kristen anlagt, det er det slet ikke. Ikke i hvert fald for os. Det kan godt være, det er for nogen, men vi synger jo meget forskelligt, også andet end bare gospelmusik. Så Anders Blichfeldt blandt andet. Så derfor er det er alt muligt, vi synger på gospelmanér. Så det er alt kan laves om til gospel, og det er super fedt. Jeg kan huske, at jeg har gået i koret for lang tid siden, at jeg var ret chokeret en dag, hvor de sang en sang, der næsten kun det meste af teksten, det var Jehovah, kan du huske den? Ja. Hvor jeg stod og tænkte, ja, jeg ved ikke, sådan en Jehovah, altså fordi det ønsker jeg ikke at være. Nej. Men hvad Jehovah betyder? Jehovah? Oha. Det betyder Gud. Det gør det. Og det var fordi, vi jo flere stoppede op, ligesom jeg sagde, det med, at vi skal forstå sig Jehova, altså ja. Så tror de, at Jehova er vidner. Men det med, at hvorfor er vi så bange for religion? Altså vi kalder os jo et kristent land. Det er vi også. Og ja, og hvorfor er vi bange for religion? Hvorfor er vi bange for at stille op til gospel? Fordi, men det er jo fordi, der er nogle fordomme omkring, hvad religion og hvad gospel er. Og det er... Vi synes i hvert fald det her i Los Angeles, at det er helt andet. Det er noget helt andet, vi skal synge. Men vi skal måske også, synge omkring Gud og omkring Jesus. Især til højtiden. Og det gør vi også. Men vi synger også meget andet. Man skal være fyldt 18 år for at starte koret. Ja, det skal man. Og så skal man jo helst synge rent. Og der er der mange, der tænker, ej, men det er altså ikke sikkert, at jeg kan synge rent. Men det er sådan, at prøv at høre, hvis ikke man kan synge rent og har musik i kroppen, og, jamen, så kan man ikke følge med. Og så går det helt sig selv, så stopper man, fordi man kan ikke følge med. Så alle dem, der synger her, de kan synge rent. Nogle synger selvfølgelig fantastisk godt, og andre synger bare godt. Sådan er det, men der er heldigvis plads til alle. Det lyder godt. Ja.
Hvad vil du sige til folk, der sidder hjemme sådan, foran skærmene og kigger på og tænker, det ved jeg ikke, hvis jeg. Jeg synes, de skal komme. Vi har optager nye sanger den 24. august, torsdag den 24. august, hvis ikke jeg tager helt fejl af. Og der synes jeg bare, de skal komme. Og man må gerne komme 2-3 gange og se, om det er noget. Og hvis ikke det er, jamen, så stopper man igen. Og de fleste, de bliver hængende. Fordi det er altså bare sjovt. Og livsbekræftende. Og glæde. Og ja, man kan være nok så stresset, når man kommer herom og synger, så er alt glemt. Så man kan ikke være stresset, man kan ikke være sur, man kan ikke være ked af det. Når man synger, så synger man, og så er man fuldstændig opslugt af det. Så jeg kan varmt anbefale det. Det er godt mod både stress og depression og sorger og alt. Ja. Så det er bare at prøve. Bare kom. Hvad med fællesskabet? Fordi hvor mange er I i koret? I øjeblikket er vi cirka 40. Vi er 36 sanger, og så er det jo vores dirigent og vores pianist, og så har vi en lydmand og en PR-dame, så omkring 40. Men vi har været op over 50 inden corona, og så var vi langt nede, og nu er vi heldigvis op igen. Så men vi har sagtens plads. Det er jo en kæmpe, kæmpe kirke. Vi har sagtens plads til mange flere. Så. Og der er et fantastisk fællesskab, og det drejer sig både om at synge, men selvfølgelig også om at holde en god kaffepause med hjemmebagt kage og kaffe og vand og ja, te og, ja, og folk får lov at sludre. Og, så vi holder gerne sådan cirka 20 minutter til en halv times pause, og ellers så synger vi fra 7:15 til 9:15. Der er sådan nogle workshops, så vi kan komme på, ikke? Jo, det er der. Det er lidt afhængigt af, altså det er jo gerne vores dirigent, der laver workshops. Så findes der forskellige workshops rundt om i landet, som man også kan melde sig til. Så der er faktisk rigtig mange, der synger gospel. Altså, Lusanke er jo, så vidt vi ved, er vi Danmarks ældste gospelkor. Det er 46-20. Altså 46 år i streg, vi har sunget. Så vi er i hvert fald Koldings ældste, men vi, så vidt vi har kunne finde ud af, så er vi også Danmarks ældste gospelkor. Så det gør det jo ikke ringer. Vi har god erfaring. Synes du ikke, altså det er min egen holdning, måske ikke på dig, men synes du ikke, at der er for lidt gospel, altså sådan generelt til sådan en gudstjeneste? Jo, det synes jeg. Skulle der ikke have meget mere gospel? Jo, det synes jeg. Jeg vil prøve at forklare, hvad kunne vi gøre? Jamen altså, for et par år siden var vi til et bryllup, hvor normalt, når vi optræder, er til bryllupper, og tit er det vores lille koncertkor, for der er ikke plads til hele koret. Men ofte så er der jo både salmer og gospel. Hende her bruden, hun havde sagt til os, jeg vil ikke have den gospel. Og både hendes mand vidste ikke noget, og gæsterne vidste ikke noget, præsten vidste selvfølgelig. Og de sagde sammen, wow, nej, hvor var det fedt, hvor var det fedt. Jeg tror, vi danskere, vi kan godt lide, når der er gang i den. Vi er ikke helt så levende som amerikanerne, det behøver vi heller ikke at være. Man kan godt stå bare og rocke lidt, eller i hvert fald rocke frem og tilbage til gospel. Man behøver ikke stå med armene op og halleluja, sådan er det ikke i Danmark. Men det er stadigvæk betydeligt mere festligt, end de salmer, vi kender i folkekirken. Der findes også fantastisk gode salmer, men gospel synes vi jo, er det af sagen. Du kan da om det der.
wow. Det er vi jo lidt danskere, men altså, nu hjælper det jo. Vi har jo en dirigent, som er fra Kenya, og en pianist, der er fra Sydafrika, så det er jo rigtig afrikansk rytmer, og det hjælper meget, fordi hun kan i hvert fald ikke stå stille. Og det er jo sådan, at lidt jeg stopper nu her med den til vores sommerkoncert med Anders Blækfeldt. Det er hendes sidste fag, vi har skaffet en ny, lige så levende dirigent, som også er sang- og stemmecoach, og som er stresscoach, og som har et kor i Grindsted, og hun bor i Vejle. Ja, Lissi Winther hedder hun, så det glæder vi os rigtig meget til. Så det er bestemt ikke slut med Lusanke, men 7 gode år har vi haft førhen. Før havde vi 15 år med en anden dirigent, og sådan er det jo, når man har eksisteret så mange år, så skifter det jo. Men vi forbliver levende, det vil jeg vide med. Hvordan foregår det, når man kommer ind og siger, hallo, hej, her er jeg? Ja. Hvad sker der så? Det foregår sådan, at de der 2, 3 eller 4 gange, hvor vi optager nye, der står vi herude, bestyrelsen, og tager pænt imod folk. Og så viser vi dem ind i kirken og fortæller dem, hører dem, om de har sunget før, om de ved, om de er sopran eller alt eller tenor. Hvis ikke de har sunget før, så er det vores dirigent, der ligesom hører på stemmen, eller måske lige, ja, bare de snakker, så kan man faktisk godt høre, om de har en lys stemme og skal være sopran, eller en dybere stemme. De fleste mænd er jo tenorer. Men, og så kommer de op og står, og så prøver de bare. Og
ja, de fleste de bliver bidt allerede i løbet af en halv aften. Når vi går til pause, så er de sådan helt høje og siger, ej, hvor er det fedt. Jeg har slet ikke troet, det var så godt. Altså, så det er virkelig, det er bare livselixier. Det er det altså. Jeg er enig. Hvis man nu får lyst til at komme alligevel sådan på et tidspunkt, hvor I ikke optager folk, altså hvor folk tænker sig til og tænker, der er et halvt år til, ja. Så er det lige godt. Ja, altså man kan ikke komme 4 gange før en koncert, det er klart. Men har man nu misset de 2 gange, vi har haft optagelsesprøve, og kommer 3. eller 4. gang, så går det også. Ja. Mere firkantet er vi ikke. Men det går stærkt. Altså vi øver virkelig meget, og det går stærkt. Og man skal faktisk næsten være der, eller man skal helst være der hver gang, for at nå at lære hele repertoireet. For vi holder jo koncerter, både her i kirken, vi tager ud og giver koncerter. Vi skal til Mariehaven anden pinsedag, både at være med i gudstjenesten på den store scene. Hej. Og være med og give en stor koncert inde i teltet også. Så vi skal kunne vores ting, så det går stærkt, men det er sjovt. Det er sjovt. Det er rigtig sjovt. Her til sidst, er du selv alt tenor, altså sopran? Jeg er sopran. Ja. Hvad er det for en af tonerne? Det er den lyseste. Ja, altså den, der kan gå højest op. Men vi har ikke første sopraner. Det er der nogle kor, der har både første og anden sopraner. Hvis vi havde, så ville jeg være en anden sopran. Jeg kan ikke gå helt så højt op, som for eksempel min næstformand. Hun kan gå helt, helt op. Det kan jeg ikke, men jo, det er der, min stemme passer bedst. Og til allersidst, har du en yndlingsgospelsang? Jeg har mange. Jeg har rigtig mange. Alle, som ikke kender så meget til gospel, siger jo altid, oh, happy day. Men jeg synes, der findes så mange andre. I år, der synger vi faktisk You'll Never Walk Alone i en gospelversion. Og vi synger Friends, hvad hedder den? Ja, nå, den forsvandt lige. Men jo, der findes... Ja, jeg tror, vi har sunget 1000 forskellige gospelsange. Og jeg... Det er meget få, jeg ikke har kunne lide. Jeg vil sige nærmest, jeg har kunne lide dem alle sammen. Så. Men nu har vi da ikke kommet også. Og til aller sidst, for så skal du også gå ind over, hvad sagde Anna. Hvad betyder gospel? Gospel betyder, så vidt jeg ved, evangelie. Eller budskab. Og det samme gør ordet lusange også, har jeg ladt mig fortælle. Det er vist nok et eller andet afrikansk ord, som også betyder evangelie. Nej. Eller budskab. Ligesom gospel går. Så ja, så det passer jo meget godt. Evangelium. Det er det betyder. Ja. Jamen det er, jeg tror nok, jeg har det sådan, at jeg er ikke sådan en, der går i kirke så ofte. Men nu kommer han jo hver torsdag i hvert fald. Og den stemning, der er i kirkerum, og være med til at så skabe noget musik, den er helt imensurlig. Det giver sådan en dejlig ro. Og jeg kan mærke, at jeg bliver glad af det. Også bare det at være i det miljø. Så det synes jeg er en af de ting, det betyder for mig. Ja. Gospel er musik. Det er en fortælling. Det er sang. Det er rytmer. Det er sammenhold. Jeg synes, det er det, der kendetegner det her frem for andre kor. Jeg har også sunget i andre kor, men gospel... har et særligt fællesskab, synes jeg, og det er ikke sådan, vi nødvendigvis er private med hinanden, men vi er fælles om det at synge her og bidrage med det, vi hver især kan, og så også den der omsorg for hinanden, jeg synes, der er.